Denne server er købt hos Swift Hosting. Swifthosting.dk. Jeg filmer også. Ja, jeg filmer. Jo, timer is going. Jo, ultra larm. Så er man velkommen til endnu en episode af Osteged i dag. Ja, og det. I dag der spiller vi med Patrick og Tobias, aka Oste og... Bøvse John 6200. Patrick. Bøvse John. Nej, jeg er ikke blevet pil. Nej, okay, det er Patrick, der er Bøvse John 6205. Jo. Jeg har ikke tekster med, for en eller anden grund. Jeg glæder til min specs på. Gider det? Det er faktisk Grisors pack. Jeg ved ikke, hvor meget... Jeg gider til specs på, så det gider jeg ikke. Jeg har ikke nok mig, har ingen liv. Okay, så skal vi godt nok slå mig hjælp. Ja, hvor er du henne? Hvor er du? I'm gonna murder you, mister. I'm gonna murder you, mister. Nej, okay, ved du hvad? Du kommer bare. Nej, det er Boris, han sagde. Ja, det havde jeg også. Okay, jeg ved ikke lige, hvor høj jeg er i den her episode, fordi jeg skruer ned på OBS, fordi at du plejer at sige, at det er for højt. Det plejer du altid at sige. I'm gonna murder you. Nej, jeg siger ikke, at du er for høj. Jeg siger, det er mig også, der er altid for høj. Ups, jeg har slået ham en gang med mit diamondsvær. Han sagde jo, han ikke havde noget liv. Osse. Men okay, det skal man jo ikke sige. Tak for lort, Patte. Jeg har en der også lavet den. Vent. Grunden til, at jeg skulle låne Oste Silke Nielsen, eller fanden han har kaldt den. Det er fordi, at jeg skal have, hvad hedder det, udvide mit hus. Det er for mit hus, det er så smalt. Det er på længde med Ostes, det skal være bredere. Men hvad, du har droppet den her ned. Hvad er skreven? Det var slidt, skulle det være en anden gang? Er du sikker på, at du har repairet den? Ja. Nå, okay. Det manglede også lidt for at starte på gameren. Ja, okay. Du skal ligesom fucking skaffe fra 30 level igen. Hvad med nej? Oste, må jeg slappe af? Slap af, Jimmy. Oste, må jeg slappe af? Oh fuck. Hvad? Hvordan, Patrick, hvordan skal det give mening? Oste, må jeg slappe af? Yeah, nej, du må ikke slappe af. Oste, må jeg få nogle pile af dig? Nej. Kom nu. Du kan gå ned i skeletfarmen, der ligger sgu der en ton af dem. Der er kun én. Jo. Kun én, ja, right. Du kan selv gå ned og kigge, jeg har én på mig, du kan... Jeg gider ikke engang gå ned og kigge. Du kan se mit inventory. Men det gider jeg ikke. Men også, hvad hedder det... I må lige se den her video, når jeg uploader den, jeg ved ikke, hvornår jeg gør det. Og det er på Thomas. Det er et rigtig fint hus, Thomas, han har forladt sig. Ja, det er sgu da meget smukt. Han har sgu derhen og nakker mig... Men hvad... Han har sgu da hen og nakker mig, når jeg er i level 30, og jeg har skrevet, at jeg ikke har nogle liv. Godt sproget. Han skrev sgu da forkert. Eller han skrev sgu da rigtigt, Patrick. Nå, det vidste jeg ikke. Nå, okay, men... Jeg ved ikke, så er det dig, der sproger rigtig godt, Patrick. Du sproger godt, hvis du ikke ved, hvordan man staver til ting. Patrick, får du egentlig snart flyttet det der villagers, eller er det det, du gør med at bruge alt det dirt til? Jeg skal til at finde mig noget mere dirt, men Jonas skal bare lige hakke mig noget mere, hugge mig noget mere. Ja, det kan jeg sgu gøre selv. Hvorfor fuck skal jeg hugge dig dirt? Det er sgu da ikke hans job, what the fuck? Jeg gider sgu da ikke at bruge min skålpower på det lort. K-spurt. Bruger jeg skal også bruge med din mor. Men det var bare... Men også, ja, I må lige se den her video, når jeg uploader den, fordi at jeg vil ikke vide, om I får høje eller for lave. Hvad med nej? Du må dem, der ser med, se din video, når du uploader den? Ja, det burde de må de ikke, det må de sgu ikke. Nej, det må de ikke. Din lillebror. Oste, har du noget, jeg må få? Har Boris en din lillebror? Jesus. Ja, nej. Har han? Patrick, hvad spurgte du om? Hvad for noget jord er der? Nej. Ja, du siger spurgt, og jeg bare svarede dine patter, vejet. Hvad? Wow, din mor. Det er godt sprog, det der. Godt sprog. Jeg troede lige, jeg sad og fucking streamede, mand. Wow, du laver fucking en gag. Eller du laver en mig. Ja, jeg dig. Det gjorde jeg også en gang. Ja, det blev mega... Det var hvor vi kaldte dig fucking wannabe kicks. Ja, fordi jeg var kommet til at livestream. Det var i sidste episode af Ostemine. Eller Ostecraft. Det var på en eller anden episode i hvert fald af Ostecraft. Ostemine. Ja, det var det, TT kendte. What the fuck? Så jeg har set min optagelse. Hvad fuck sker der her? Kæft, jeg skal pisse. Spurt. Det er bare der, man glemmer at gå på toilet for sin optagelse. Og så bliver man nødt til at gå FK. Så jeg går lige FK 2 sekunder. Hvad sker der? Lol. Hvad sker der? Helt verden er væk. Del din skærm på Skype. Jeg sidder og fucking filmer, Patrick. Det er jeg sgu ligeglad med. Du har 2 skærme. Og? Hvad tror du, jeg har på den ene skærm? OBS. Ja, hvad tror du, jeg har på den anden skærm? Og du skulle faktisk have lavet en gave til dig og Oste, men... Mangler kun 2 levels, så... Kommer du så... Jeg kommer ikke. Det er han. Det er Patrick, der kommer. Det er aldrig pigen. Jeg kommer ikke. Jeg kommer så ikke. Ville det... Så
så ville det sprøjte. Lol. Han sagde, så kommer du ikke, altså. Jesus fucking Christ. Hey, alle sammen, dem der er med på min video. Kontrakt. Der gør, se, kontrakt. Hvad? Det er der ingen, der gør. What the fuck? Fuck, hvad er det for et svar? Jeg nakker mig, jo, og nakker mig for ingen gave, det er kun til Osti. Jo, og nakker for ingen gave. Okay, ja. Så det er han, så skal skrive, din mor siger ja. Åh, okay. What the fuck, jeg mangler sådan halvdelen af verdenen, mand. Hvad fanden har jeg sat mit render distance på? Også hvis jeg sætter min... Okay, min 6, jeg skal have den på normal. Okay, du skal lige prøve at se. Nu har jeg sat min render distance op på ultimate i går. En eller anden årsag, der har fucket op, så du skal se min optagelse seriøst. Det ser ikke underligt ud. Din, hvad hedder det, mobfarm, ikke? Hvorfor fanden har du den? Jeg har lavet en mere end... Lad være... Nå, det må hun lade være med. Ja. Hvad fanden var det udstand, han skulle? Problem? Pis. Eller skide, jeg ved det ikke. Det kunne være, han skulle lave bummelum, bum, pilmer du ikke have det. Ja, hvad kom først? Osten eller geden? Det gjorde geden. Nej, hvorfor? Hvem fyldte geden? Hvorfor ikke osten? Det er fordi, at osten skede af en mor. Eller ostens mor er en ged, hedder det. Wow. Lol, jeg kan ikke se en skid, hvis jeg sætter min Reddit helt op, så fucker mit Minecraft fuldstændig op, tror jeg. Det gør mit også. 16, så kan jeg se langt. Okay, så kan jeg se jorden. Jeg kan se jorden, hvis jeg sætter min render distance op på 16, men så er jeg bare... Okay, jeg kører på hvad? 90 fps. Når jeg står siden af ost, du kører sådan på low frames, altså kun de der 315, altså. Hvad snakker du om? Snakker jeg mine frames, eller hvad? Det er noget... Jeg kan ikke lide at have render distance så langt. Overhovedet, når jeg har... Normalt plus. Jeg ved, at jeg ikke har noget... 90, 103, 98. Hvad snakkede jeg om mine frames? Nej, det var fordi, at jeg sagde, at jeg havde mega low frames over, der er kun sådan 302, altså. No. Det er også mega low. Lol, nu, jeg kan se jorden nu. Synes man, det er sådan, på min optagelse kan de simpelthen bare rundt. Relog, altså. Skal prøve det sjovt? YOLO! Filmer du i stedet af også det? Ja. Så. Han stopper optagelsen, og så starter den igen. Nej, nej, det gør jeg ikke. Du klipper bare optagelsen. Gik bare på toilet midt i optagelsen, selvfølgelig. Jamen, jeg ved jo ikke, om I sådan siger noget spændende, eller noget sejt, eller noget, som man gerne vil have på optagelse. Jone, ja, for eksempel, nu er der en halv blowjob. Ja, for eksempel. Yeah. Ej venner, er der nogen, der vil have et blowjob? Fuck, det var griner den video. Det var virkelig det fedeste. Det var fucking griner en aften. Det var så fucking Patrick, hvorfor fuck har du fucking kun et græskar? Hvad mener du? Nå, på min farm. Det er fordi, jeg tager dem. Et så. Eller et frø hedder det. Et så, hvad snakker jeg om. Et frø. Ja, du sprukker godt dansk. Vil det være ondt at plukke Boris, jeg kan se ham herfra? Nå, det er dig, nej, det er dig, okay. Ja, det vil være lidt ondt. At plukke bor, man. Åh, jeg stjæler lige noget fra Boris, tror jeg. Gør det bare. Bare gå ind og dræbe hans køer, og så bare sige... Bare for at være lidt hård. Skal ikke bare stjæle hans ting, what the fuck? Og så bare gå ind og dræbe hans køer, og så bare sige, det var ikke mig, der gjorde det. Du ved ikke, hvad jeg tænkte mig at stjæle, Øste. Bare gå ind og dræbe hans køer, og så sige, det var ikke mig, der gjorde det. Og imens jeg står og kigger på det. Jeg vil stjæle et helt æg. Hvor fanden er hans kyllinger? Hvordan fuck slår man det herfra? Ah, jeg stjæler et helt æg. Vi er kraftigt med badass. Hjælp. Hvordan fuck kommer jeg op herfra? Vi lægger noget i jorden og sætter det igen. Fuck, men jeg kan mærke, at jeg snart skal lave mig et facecam overlay til noget op der. Jeg sender egentlig også bare dig snart det der, den der intro, jeg magtede bare ikke lige før. Du magter ikke noget. Jonas, lader du mærke til at sende dig den der thumbnail der? Ja, jeg har brugt det også i min video. Nå, okay. Hvor er det? Ud på alle de andre. Hvad synes du om den? Den er fed. Tak. Men du skal også lige hjælpe mig med at få det der Photoshop til 2. Hej Jonas. Hey. Og jeg håber snart, jeg får mit webcam. Fordi så kan du begynde at opdage med webcam. Jo. Fanboy. Din mor. Nej, mor ja. Din mor ja. Nej, fangirl. Din mor. Din mor fangirl. Jeg skriver bare din fangkat. Hvad skal man placere de der villagers på det nederste lag, eller på det øverste lag, eller sådan cirka i midten? Altså, hvor du må ikke sætte dem op ad dørene. Det må du for guds skyld. Nej, det ved jeg. Så langt kan jeg godt tænke. Så løber de ud. På det nederste lag, eller hvad? Du skal sætte dem på, hvad hedder det, fanboy slot. Du skal sætte dem på, hvad hedder det, sådan, bare så de er på siden af Arngrålefarm. De må ikke, de skal være på siden af Arngrålefarm. Ja, men skal det altså under dørene eller over dørene? Det bestemmer sig. Okay, jeg plejer altid at sætte dem under dørene. Ja, det er... Kunne vi ikke snart sige til Thomas, at han skulle begynde at optage hende? Så opdager han, at vi har pranket ham. Du har pranket ham. Jeg glemte måske at tage indepølse med. Det er lige meget. Fuck indepølse. Jeg går bare sådan her.
Wow, YOLO! Fordi du vil ned nu, eller hvad? Nej, det er bare, jeg hoppede bare ned i vandet, men jeg glemte alt om at skulle tage... Jeg glemte at tage min tekster back på. Wow, noob. Det smager lige. AAAAAH! Faldt du seriøst? Ej, for jeg smager dig lige, AAAAAH! Der var et fucking hul! Ja, no shit, jeg er i gang med at lave en elevator. Hvad fuck regner du med? Hvad sker der for dine villagers? Bare, jeg smager dig, lad være med at lukke dem ud, please. Bare lukke dem ud. Hvordan fuck skal jeg komme ud? I vil så grave dødblokkene ved siden af og sætte dem igen. Åh, ja, okay. Og så sæt dem igen. Der var et fucking hul. Wow, altså hvad regner du med? Jeg er i gang med at bygge en elevator. Jeg troede sgu ikke, du havde lavet hul. Din mor. What the fuck? Din mor. Det er bare svaret på alt nu. Det er bare din mor. Ja, han på server. I hvert fald her på Ostecraft. Ja. Okay, der er en zombie. Hallo, der er mega mange, der er begyndt at skrive til mig sådan, kan jeg få IP'en til Ostecraft? Der er noget shit. Ja, det må I da godt, men de kan bare ikke. Nej, det må de ikke, Altså, så spurgte de også, kan du ikke lige spørge dem, der er inde på Ostecraft, der er min, om jeg ikke også må join? Kan du sige, nej, altså, det kan han godt, men... Spis short. Hvor fanden har jeg så mange seeds på mig? Jeg kaster dem. Den får en heldig vinder. Og han får også en bøf. Sådan er. Prøv at se, hvad jeg skal lave. Flæk din mor i røven. Ej, altså, godt snakke ordentligt til os. Det er ikke til os, jeg skrev det, det var til Boris. What, der var der lige før en swampy med blæ på. En swampy. Ja, hvor er I henne? I din mor. Hvordan? Nå, den der er den der dims der. Hvorfor kopierer du Gex the Gaming? Eller hvad fanden var det, Osteren kaldte ham? Get Gaming. Gaming. Okay, hvorfor er den? Hvor er I henne? Er I oppe i farmen, eller hvad? Jeg er på vej op her. GXP Gaming her. Hvad laver du, Hattie Recorder? Skal jeg skyde dig? Nej, jeg er Ostik. Nej, jeg er, hvad hedder han? Jonas ikke derop. Nej. Nå, jeg troede, han var derop. Hvorfor altså, så du bare det der? Ja. Åh, ja, jeg er ikke oppe i Ostik. Der er en kone farm. Læg din olle mod røven. Nå. Patrick, skal jeg skyde dig? Hvorfor går du stadig op? Det går op. Hvad fuck er det der derovre til venstre? Din mor. Det derovre. Din mor. Nå, det er Jonas', det vidste jeg det godt. Min hvad? Nå, min egen golfarm. Ja. Man kan se den, altså det betyder faktisk mig og Ostes, hvad hedder det, egen golfarm. De bliver, hvad hedder det, genereret samtidig, fordi de kan se hinanden. Ja. Ja, og jeg genererer også hans, når jeg er over i et hus, bare jeg er i et hus. Ja, det gør han. Det er rigtigt noget. Der var på et tidspunkt ikke, der var jeg ikke inde på serveren i sådan et par timer. Der havde jeg over 3 stacks. Boris han sagde til mig. Hej. Nå, Boris han sagde sådan til mig. Men fuck har lavet et hul der? Hvad er fuck? Nå, det... What? Nå, det er bare en dør, der er åben. Hvorfor? Nå, det... Nå, men Boris siger han sådan til mig, Jonas, jeg vil rigtig gerne være sød ved dig. Så jeg står lige i din egen golem farm, så du får masser af jern. Ej, så skrev jeg tak, Boris. Ja, ved I hvad, så skrev til mig. Hvad? Må jeg få alle dit jern så? Jonas, hvad? Jonas, Kan du skrive til nej? Hvad? Hvad er Hvad nu? Jeg kan ikke sige, hvem det her er. Navnet står oppe i loftet, og... Jo, det er Jonas, hvad laver du? Jonas, jeg smadrer blokken. Nej, kun du da... Nåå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  Kom, Jonas, bare kom med ned. Altså... Nå, han kommer bare ind, og så skrider han igen, og der er en blå creeper. Ah, det var sådan en lilla. Hej. Hej. Hvor? Boing. Nå, jeg fjerner lige vandet, ikke også? Skynd sig at fjerne alt vandet, mand. Man kan se, vi spurgte angrolefarm. Min angrolefarm er pænere end ost. Nu har jeg faktisk været klog at tage en inderpøl med, og nej, min den er pænere. Og jeg har ikke engang set, hvor meget jern jeg har fået. Det skal de jo måske klik. Ja. Jeg har faktisk super Simon. Vent lige, hvorfor? Fordi at han ikke viste mit hus, når han viste rundtur på Hostcraft. Det er fordi han ikke vidste, hvordan... Prøv lige at se, hvad han har skrevet. Gør du smid link i description til min kanal, eller noget. Gør du smid link i disk. Disk. I disk. Simpelthen i disk, okay. Altså en diskette, eller? Der var en, der skrev til mig på skub. Der var også en, der skrev til mig. Jeg ved ikke, ja, du var en inde på gruppen. Og var det Sonny? Altså, jeg har ikke tænkt mig at læse det, jeg er fullscreen, så... Ja, jeg også. Jeg kører altid Minecraft fullscreen. Ja, og så skal jeg stoppe min optagelse. Når jeg optager den shit. Jeg kører det altid fullscreen. Det behøver jeg ikke med OBS. Det optager hele tiden. Det er værre i noise. Hvad i noise, Mester? Vi filmer i kvarter nu. Ja, og mit Minecraft, det var bare et vælge lige at lukke. Lille. I ved, ingen mennesker er lavet udelukkende af gurk. Det ved vi godt, Patrick. Prøv lige slap af, ikke? Brug kraften med ikke helt til det der pisse, eller du dør, mand. Wow, Hylgaards hus er egentlig begyndt at blive højt, men jeg vil sige, han har ikke optaget så meget herinde.
måske. Ja, det har han ikke. Han har optaget en episode, mener jeg. Thomas burde, hvis smidt ud, han ikke optaget en eneste episode. Nej, nej, der går han så længe, så bliver jeg. Og han har ikke engang fundet ud af, at mig og Jonas ville pranke ham. Åh, oh, det var tæt på det der, det var fandme fuck, close. Ja, fuck, jeg har meget jern, hvad sker der? Det er jeg ikke også. Jeg har ikke selv skaffet det jern der. Det var fandme sketchy det der. Men nu, jeg kan se det. Jeg smadrede blokken under mig, så interpøllede lige det, jeg smadrede blokken. Og så ramte, synes sådan en blok over jorden. Så ramte min interpøllede jorden, og så er jeg blevet teleportet. Fuck, what? Altså, man kunne se der, hvor man kan se de der partikler der, hvor man blev teleportet fra. Den var bare sådan en blok over jorden. Man kan bare rigtig se Ostes hus herfra. Ja, det er godt. Eller, ikke det Ostes hus, men Ostes egen gulvende farm. Prøv lige at se, hvad fanden det er for en pik, der sådan stikker igennem, mand. En pik, der stikker igennem. Siger du, din, det der skulle også bare en stor klods. min dirt, ikke? Jeg har stadigvæk ikke fjernet det der dirt, jeg har brugt som stilas rundt om min farm endnu. Jeg tror, når jeg er færdig med at optage, så er jeg nok jord til at kunne gøre det, fordi jeg er sådan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, snart 8 stacks. Jeg begyndte sådan, at, hvad hedder det, når jeg sover i. Ja, jeg kan bare sove. Sover du, Patrick? Log nu bare ud, mand. Log lige ud. Patrick, log ud. Og jeg kan ikke tjekke, hvem der skrev. Forkert knap. Log ud, faget. Minecraft. Nå, velkommen til Minecraft. Så går vi der. Nå, jeg troede, det var dag. Er det dag? Hvem er ellers? Det er SimonGK.dk. SimonGK.dk. Spiller ud, altså. Vi har filmet i godt vel 16 minutter. Åh, men jo. What the fuck? What the fuck? Hvad? What the fuck skete der lige der? Hvad? Jeg var lige ved at ryge ud fra mit tag. Det ville have været GG. Vi skulle ikke have været GG, mand. Det må vi have været GG, mand. Hvilket havde været ondt, hvis jeg havde grinet af det. What the fuck is a stock? Oh, sådan der. The big flag, Nicke. Racist. Ja. Yeah. Jeg er ikke racist, jeg er bare mørkeret. Yeah. Altså. Hvordan er det lige, du opfører dig, Patrick? Patrick, den er ikke god mere. Nej. Det var den måske første gang. Måske også anden gang. Okay. Men. Måske også lidt tredje gang. Nej. Og grund til, at, som I sagde, jeg skal have lavet mit hus bredere, fordi Ostes det bredere end mit, og det går ikke, at Ostes har større hus end mig. Altså, jeg bliver bare ved med at bygge mit højere og højere og højere og højere. Jamen, det gør jeg også. Men jeg skal have mit hus helt op til min egen gulv. Bliver du også ved med at bygge mit højere og højere? Det lyder dejligt. Ja, det gør jeg. Men jeg skal have det her. Det her, det skal jeg have gjort bredt herud til. Det ser hun også god. Herud til, hvor muren den er, så skal jeg bare lige rykke muren og stien lidt. Det ser hun også god. Det ser hun også god. Åh, snap, Patrick. Nå, må jeg godt slå dig ihjel, Patrick? Nej. Godt, så slår jeg dig ihjel. Må jeg godt slå dig ihjel? Nej, jeg må godt slå dig ihjel. Det er lang tid siden, jeg spillede med shaders, men ja, min computer kan heller ikke rigtig lide min base og shaders. Det er ikke en god kombination. Altså, hvad kan du trække både specs og shaders? Nej, min base og shaders. Nå. Simon, må dræbe dig, må dræbe dig. Hvorfor fanden skifter du egentlig, når du filmer mellem specs og, hvad hedder det? Nej, jeg bruger heller ikke specs så meget med. Nej, det brugte du før. Jeg kan se også det suge derfra. Jeg kan også det også ud herfra, fordi jeg står lige sådan op ad det. Wow, det må jeg sige. Så har du fandme en. What the fuck? What the fuck? Hvorfor er der bare nogen, der har sådan nødpålet midt i det hele? Nødpålet? Jeg bare lavet sådan en fucking jordtrappe sådan op ad min jernfarm. Oh, I don't know. Er det dig, Patrick? Det er dig, Patrick. Det er det så ikke. Yeah, right. Hej Jonas! Ham kender jeg ikke. What the? Ah, for helvede. Åh, nej. Du troede, jeg løb derop, eller hvad? Så sigt, prøv at skyde efter mig. Hvad wow. Skal du være inde på min base, eller hvad? Ja, fordi jeg skal op på trappen. Skal du se? Hvad fanden skal du op på min trappe? Wow. Hvad er det egentlig, du skal op på min trappe, Patrick? Jeg er op og lave den der fucking dims, der er færdig. Nå, ja, okay. Jeg tør ikke godt, når du er i nærheden. Nå, ja, du er sgu da i gang med, du er stadig i gang med at flytte den der fucking, lave den der vildt, jeg bruger. Han har brugt en uge på det. Ja. Jamen, det bliver ikke på at lave det her. Der er et virkelig lang tid, hvor han ikke har arbejdet. Fuck, jeg skulle have taget mere død mere. Ej, hvor er jeg dum. Mere død? Død. Så må du sige, at jeg skulle have taget mere død med, mand. Altså. Ja, jeg skulle være lidt mere død. Det hele er bare alt for levende, mand. Ja, jeg skulle have været lidt mere død, da jeg gjorde det her. Ja, det hele er sgu for levende, du. Ja, det er sgu 100. 100, Maja. 100. Maja. Nej, kun 100 hate. 100, Maja. 100 hate. Sæt i mor til gården. Han drikker fejre. Han drikker fejre, og ja. Hvad er det nu, den hedder, den der, den der, hvor han drikker, sniffer gas, et eller andet? Hvad er det nu, den hedder, den der? Fuck, snakker du? Kender I ikke den der sang? Vi sniffer lighter og gas, så når vi rigtig godt. Ja, det er den, hørte jeg altid, der var mindre. Jeg er næsten vokset op med den, mand. Den kender jeg ikke. Jeg føler mig dum, fordi jeg ikke kender den. Den der, hvad er det nu, den hedder? Det gør jeg, du også, hvis du er. Sten. Tak alligevel.
når han rigtig hygger sig, så ryger de her, eller sådan, hvad nu hedder. Så ryger han. Ja, de her, fuck, jeg er jo vokset op med den, den er så god. Altså, jeg vil bare sige, du synger lort til, Patrick. Ja, Patrick, han synger af helvede. Bare sådan, så drikker de bajer, og så synger de bajer. Ja, et hundre, nå, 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 et hundre. Okay, jeg skal lige bruge sine til at bæfte med magt. Det er bare total voice crack alligevel. Jeg ved, jeg vil få hate for det, hvis jeg siger det, så jeg siger det først bæfte optagelsen. Hashtag voice crack. Altså, jeg har faktisk gået til... Du behøver ikke at sige til os, at du er homoseksuel. Vi har allerede fattet det. Jeg har faktisk gået til kor engang, altså. Men jeg spiller mest guitar. Du er homo. What the? Jeg spiller guitar. Homo. Jeg spiller guitar, der ved. Homo. Hvor er du henne, Patrick? Jeg er oppe på min isfar, eller oppe på min vandelevator. Dræb ham. Nå, jeg har lige 32 pile og en bue med power 2 på. Jeg har også power 2 og unbreaking 2, og jeg har den anden bue. Shit. Har jeg power 4, haha. Din mor? Jeg havde flame, men så er en eller anden grund, så mistede jeg min bue. Et hundre, nå. Skål! Skål! Ej, jeg begynder bare at være lidt ligesom Patrick. Ja, Patrick, man. Jeg sad så par i jeres første Ostcraft-episode, ikke? Ja. Bare det der. Du tager med det TT-gamer, ikke? Ja. I Ostcraft, ikke? Den der episode, I filmede sammen med ham, ikke? Ja. Drenge, I larmer altså i min optagelse. Åh, ja. Nå, det var en af mine videoer. Så. Ja. Og hvad så, Patrick, din grimme hund, og... Jeg må også bare, hvor fanden sagde han, at I larmede i hans optagelse? Han optog alligevel ikke, så det kunne vi ikke. Ja, det kommer aldrig ud, altså. Jeg skulle lige til at sige noget, men det tager jeg af mig igen. Han sagde også der til sidst, at han, hvad hedder det, han ikke kunne lægge noget op, fordi at hans computer var ved at brænde sammen, og han blev nødt til at have en blæser ved siden af den, så den ikke brændte sammen, og... Der er en blæser indbygget i din fucking computer, mand, altså. Og det er lavet for, at den ikke brænder sammen, smart. Ja. Så det er en dårlig ting, at du skal blæse til den. Sådan at nu har jeg en klods på siden af min gunkedunk. Du har en kæmpe fed stenpenis. Så nu jeg skal bare, Jonas, jeg håber ikke, du har noget imod, jeg låner din isfarm, hvis du har, så go fuck yourself, nej. Nej, jeg har faktisk rigtig meget imod. Nå, jeg bruger den alligevel. Okay, vi har filmet i 22 minutter, så ja, vi skal til at stoppe episoden nu. Jo, jeg har fået lavet noget, altså, jeg må sige, det her har været en meget produktiv episode. Yeah, ja, jeg er ikke skidt, bare været skidt. Åh, jeg har løbet hurtigt! Åh, jeg har et halvt liv tilbage! Et fucking halvt liv! Åh! Au, mine ører. Au, mine ører. Jeg faldt ned! Herover, jeg overlevede det lige som Thomas' hus. Åh, fuck! Der var mine boller ved at blive svitset af, mand. Frækt. Fuck, det er sjovt, mand. Jeg tror bare... Og Jonas han bare sådan, ja, fuck, det er sjovt, mand. Jeg tror, jeg skal skrive videoen advarsel. Og høje lyde i slutningen. Skype, det er smart. Det skruer automatisk ned for dig, når du råber meget højt. Det ved jeg godt. Men fuck off. Jeg kunne ikke høre, han råbe særlig højt, faktisk. Fordi jeg har et godt headset på. Det er det også. Jeg har bare et nyere et. Det er så et meget lavt headset også, eller hvad? Prøv at høre her. Mig og Oste har altså det bedste headset. Ja. Så du skal bare fuck okay, af. Men han har jo også kraken. Ja, jeg har bare en. Han har kraken. Han har Neon Edition. Neon Edition. Vi har kraken professionel. Ja, jeg gad gerne købe den, men... Men er det ikke Razer Kraken Pro? Nej, ikke Patrick's. Jo, Neon Edition. Neon Edition. Altså, det hedder Razer Kraken Neon Edition. Det hedder ikke Razer Kraken Pro Neon Edition. Hvad fuck er det for et hus derovre? Razer Kraken Pro Neon Edition. Hvorfor var du egentlig lol. Fuck, jeg hater! Filmer egentlig stadig. Ja, skal vi stoppe optagelsen? Ja, du laver outro. Okay, håber I nu den video, please like, comment, subscribe. Og der er ikke link nede i beskrivelsen til de der... til de der scrubs der. Ja, okay. Der er link nede i beskrivelsen til folk, der spiller med. Og... Ja. Bare ikke Patrick. Peace. Peace. Vi ses sammen. Hej.